Hej, velkommen til. Det er Alex og Bella. Hej Bella. Hej Bella. I dag skal vi lave endnu en blindsmagningsvideo, hvor Bellas mor præsenterer os for ting, som vi skal smage på. Og det kan være en lille kop, det vil sige noget flydende, eller på en lille teske, og vi ved ikke, hvad nogen af det er. Så tæller hun ned 3, 2, 1, og så gætter både Bella og jeg på, hvad det er, vi smager på. Og så må vi se, hvem der vinder til sidst, hvem der har gættet flest rigtigt. Og det er bare en leg, så det gør ikke noget. Og vi har sådan nogle sovemasker, som vi tager på, så vi ikke kan se noget. Så dem vil vi lige tage på, og så går vi i gang. Så vi ses lige om lidt. Det er altid så hyggeligt og spændende. Først kommer der to, som er meget flydende. Op med hånden. Et lille kop med noget flydende. Tak. Skal vi drikke det nu? 3, 2, 1. Drik. Det ved I godt, hvad jeg er. Har I smagt på det? Ja. Ja. Så må I om 3, 2, 1. Mælk. Yep. Yay. Jeg har ikke drukket det hele. Jeg tager lige det sidste. Går det godt, Bella? Ja, hvem der er? Er I klar? Ja. Så kommer den næste. Der er en lille tør klump i et bæger. Okay. Og 3, 2, 1. Jeg ved ikke, hvad det er. Jamen, vi skal lige tykke af munden først. En lille tør klump, og så får man bare sådan en. Okay. Bare gå. Er I klar? Mm-hmm. Nej. Ved du ikke, hvad det er? Jo, men jeg har stadig måtten. Det er ligegyldigt. Okay. Okay. 3, 2, 1. Rugbrød. Ja. Det var rugbrød. Bella skal lige have lov at tykke af munden, inden I får den næste. Skal du have noget vand, Bella? Ja, tak. Stræk armen frem. Det har jeg. Forsigtigt og langsomt. Det er godt. Sådan der langs med bordet. Lidt længere, så har du den. Okay. En klump i bæger. Okay. 3, 2, 1. Skærer hun ansigter? Meget. Har du spyttet ud? Ja. Det er helt godt. Vi skal sige det om 3, 2, 1. Citron. Jeg elsker citron. Det var ikke, hvad man kunne sige om, hvad jeg gjorde. Skar du ansigter? Jeg gør sådan. Den kom ud rigtig hurtigt igen. Ja, jeg gjorde ikke andet end lige at rynke lidt på næsen og sådan noget. Okay. Godt, så kommer den næste her. Og 3, 2, 1. Det ved jeg godt, hvad jeg er. Ja. Nu kommer jeg. 3, 2, 1. M&M's. Yep. Hvad så? Jeg kan spytte noget. En klump ud. Du skal ikke til at spytte. Det var et uheld. Godt. Så får I en igen, som er temmelig flydende. Okay. Bæret er blevet lidt fuldt. 3, 2, 1. Den her svær. Hvad er det? Jeg kan genkende det. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Okay, du kom bare. 3, 2, 1. Drikkejoghurt. Åh ja, det er drikkejoghurt. Det er drikkejoghurt, ja. Jeg fører. Det ved jeg godt, med 1. Ja, ja. Så.
Tak, Bella. Er det flydende eller ej? Det er ikke flydende. Okay. Det er en klump. Godt. 3, 2, 1. Åh ja. Nå, hun kom bare. Er du klar, Bella? Ja. 3, 2, 1. Tyggegummi. Ja. Okay. Vi holder her, og så laver vi resten i næste video. Tak fordi I så med. Vi ses næste gang. Hej. Hej.